jeg ved jo ikke, hvad for nogle numre jeg får. Man kan jo håbe, og man kan synes, det her er lige mig. Nu har jeg for eksempel spillet Working Class Hero her. Jeg synes, det er en vidunderlig sang, fordi den for det første fortæller altså om at komme fra en fattig industriby, men den fortæller også simpelthen historien om det at være ung, gå i skole, vokse op, alle de forventninger efter 20 år, man er pludselig, nu skal du vælge en karriere, nu skal du i krig, nu skal du, altså alle de der ting, og det er jo det samme for os stadigvæk, altså du skal jo stadigvæk i militæret, medmindre du trækker frinummer, eller du skal stadigvæk finde ud af, hvad du skal, og det altså, og være ung og skulle tage stilling til alle de der ting, det er voldsomt, og det er noget, jeg i hvert fald kan ikke genkende mig til, og derfor har jeg det sådan, det kunne jeg godt tænke mig, at have den sang blandt andet.